Oh yay, endnu bloggen ikke, hvor jeg tegner. Nice. Det her, det er forklaret, fordi at her i dag så jeg et site, som reklamerede med, at man kunne bare bruge den kode, man havde lyst til, fordi de krypterede deres koder. Det stod gerne på oprettelsessiden, at du kan stole på os, fordi din kode bliver krypteret. Ja, altså, så kan man jo stole på de onde cracker og ikke få fat i en kode, hvis det er gjort rigtigt. Det eneste er, at den anden vil kunne læse det. Det er der, de fleste har totalt misforstået konceptet. Altså, vi har et ord. I det tilfælde, vi laver vi et kodeord. Det kan være et kodeord. Mit kodeord er bare 1337, ikke 1333, 1337, 1, 2, 3. Total noob-kode, men fuck det. Det de vil jo gøre, eller efter hvad de siger, det er garanteret ikke det de gør, fordi de mener noget andet, end det de siger. De går igennem kryptere. Jeg kommer ind på hvorfor at det ikke er kryptering, det laver. Kryptere kan laves på mange forskellige måder, men for eksempel bytte rundt på bogstavernes placering, flytte det ene bogstav derover og så videre, og så kan man flytte den tilbage igen, og så passer det. Det er for eksempel en måde at kryptere, man kan simpelthen også gøre det efter et kodeord og sådan noget. Problemet med kryptering er, kryptering går ud på, at du også kan dekryptere. Kryptering går ikke ud på, at du bare har en bunke skrammel, som du ikke kan bruge til en skid længere. Så det er krypteret længere. Så har du gjort noget andet med det nemlig. Så med det kryptering vil du så komme tilbage til det. Og det vil så sige, at ejeren af sitet vil kunne dekryptere dit kodeord. Og hvis nu en hacker eller en cracker hedder det skal ikke en hacker, skal lige huske det, der er forskel på en hacker og en cracker, det er to forskellige ting. En hacker er positivt, det er en, som der udvikler software, og rigtig entusiastisk med det, eller jeg kan ikke huske det 100% sådan, men det er i hvert fald sådan noget i den stil der. En cracker er det, som folk forbinder med hacking, at det er en, der ødelægger en andens ting. Det vil sige, at få fat i krypteringsmetoden, eller nøglen, eller whatever, der er blevet brugt, så kan de dekryptere dataen, som de samtidig har fået fat i, fordi de har fået fat i dine systemer for at kunne få fat i den der, og så har de alles adgangskoder, og så sidder du med røven, fordi du har lovet dem, at deres kode er krypteret, og de tror jo at, kryptering, det er jo det, vi skal. Godt. Det de mener med kryptering er garanteret det, som de fleste ikke engang ved, når du siger det, snakker de om sådan, hvad fuck er det? Hashing. Hashing er egentlig, at du tager en værdi, eller whatever, et stort stykke data, eller hvad end du har lyst til, prøver ind, så bliver det processed, og så kommer der en checksum ud. Så spørger mig, jeg kan ikke huske, hvordan det 100% er, at algoritmerne det er, for det, de ligger vist direkte, det er vist det rimelige public, hvis jeg husker rigtigt. Det vil så sige, du får det her ind, og hvis nu for eksempel du bruger hashing mekanismen, det er de fleste, de bruger den der hedder MD5. Den er meget populær blandt webudviklere, og ja, den er dejlig nem at bruge, den er hurtig, og så giver den en dejlig lille streng på en mere, er det ikke 32 bogstaver, hvis jeg husker rigtigt, eller så er det 25 eller sådan noget, det er omkring. Og den får du sådan en streng, og den kan du så bruge til at gemme ind i din database. Og bagefter kan du så bare, når brugeren logger ind, kan du så bare MD5, jeg kan lige kalde den login. Så bruger du bare MD5'eren igen, og så kan du bare compare de to, altså tjek om de er ens.
Så det er jo dejligt nemt. Altså med hashing, der har du det, at bare hvis nu et enkelt lille tegn ændrer sig, så bliver den helt 100% anderledes. Der findes nogle små kollisionsproblemer med MD5, men det er så sjældent, at man tror, det er en løgn. Det er næsten umuligt at lave en MD5-kollision bare sådan lige, især ikke med så lidt få tegn. Der skal altså virkelig op en stor omgang data. Men folk tror jo, at der er mange, der siger, at det er ikke sikkert, fordi de kan dekryptere det. Det er ikke kryptere. Det der er ikke kryptering. Dekryptering. Så I kan ikke dekryptere et hash, for en hash er en checksum. Det er ikke værdien i et andet format, som jeg vil sige det sådan. Så nej, I kan ikke dekryptere MD5. Enhver, der kommer og påstår, at I kan dekryptere MD5, kan I fortælle ham, skråt op, at det kan man ikke, og han er en fucking idiot, og han tror på det, og han burde lære, hvad fanden forskellen på kryptere og hashing er, inden han begynder at true hans kunder på hans website med, at jeg hasher din kode. Så kan du læse den. Anyway, mange laver selvfølgelig den amatørfejl, de kun bruger MD5 og tror, at det at bruge MD5 alene er sikkert nok. Altså, det er sådan, det folk tror med, at man kan dekryptere MD5, det er jo, at mange har lavet store databaser med masser af MD5-værdier. Det vil sige, at de virkelig bare har kørt en masse værdier igennem. Og ja, så kan du dit MD5 hash ind, og så finder den ud af, om den har det hash, og så vil den så bare vise alle de ord og så videre, som der giver det hash. Og problemet er jo, at hvis du bruger et ord, som der ligger deri, eller skulle findes en kollision til i de databaser, så er det på røven, så vil folk kunne finde ud af din kode ud fra MD5. Det man så gør for at komme udenom det, det er at tilføje et hash, eller ikke et hash, et salt. Og det skal man selvfølgelig også holde hemmeligt. Hvis nu for eksempel du har igen koden der, hvis nu, så i stedet for bare at bruge koden der, så tilføjer du for eksempel underscore haha bagved. Altså, du ændrer jo sig selv ikke på folks kode, men du gør jo hashen anderledes. Fordi at du selv piller lidt ved deres kode ved at tilføje det. Og hvis du også tilføjer det, når de logger ind og tilføjer haha til det, de har skrevet, så vil du få den samme hash, og så vil der ingen besvær være for dig. Men en cracker vil aldrig nogensinde rigtig kunne få den tilbage. Hvis du skal være rigtig, rigtig ond, fordi at den metode kan godt. Der findes brute force, som kører på grafikprocessorer. De er meget hurtige, og vil du, hvis du har en meget uheldig nem kode, godt kunne blive fundet, hvis at du for eksempel bare bruger en fixed string bag ved din kode, så vil det være muligt for en cracker bare at brute force den. Det er selvfølgelig chancen for en gider at bruge tid på det er meget lille, men der findes store botnetværk, der sagtens vil kunne gøre det der på et par dage. Men hvis du vil være rigtig annoying, så kan du mixe lidt med hash metoder og sådan noget der, og så kan du virkelig pisse det med, så det er næsten umuligt. Altså en af de smarte metoder er, hvis nu vi tager en MD bare lige, det er ligesom PvP-jagt, MD5. Det var et godt nok grimt del i et år. Om videoen er langsom, så skriv 37, skriv bare. Og så tilføjer vi, jeg gider ikke skrive sådan det. Bla bla bla. Fuck det. Nu get the deal. Altså, men også MD5 det der. Det vil sige, at du tager MD5 af det der og propper ind der. Så for det, så skal de finde ud af først, hvad den anden er, før de kan bruge det til noget. Men well, det var lidt mit indlæg, der du kunne så se det film flere gange og sådan noget der, men endelig med mit indlæg, og tak for at I så med. Det rammer 10 minutter.